Hej, jeg hedder Ida. Jeg går i 9. C på Gunghusskolen. Jeg har været i erhvervspraktik, og det var ude ved en tandlæge. Det bedste ved at være i erhvervspraktik var nok, at jeg fik lov at komme ud og se en rigtig virksomhed, og hvordan det ligesom er at være tandlæge, i stedet for bare at høre om det. Hvad har jeg lært? Jeg så, hvordan en arbejdsdag kunne være opbygget, og hvordan man egentlig kan gøre det hyggeligt, selvom man har et arbejde. Man har mange forventninger til de forskellige jobs. Det har hjulpet mig rigtig meget, fordi at jeg har jo tænkt, at jeg er meget på bar bund om, hvad jeg vil i min fremtid. Og ved at være i erhvervspraktik, så kom jeg jo faktisk ud og se, hvad det egentlig er, det går ud på, om jeg egentlig gerne vil være tandlæge. Og ja, altså det virker som et fint job, så jeg tror godt, jeg kunne finde på at blive tandlæge. Jeg vil helt klart anbefale unge at tage erhvervspraktik. Blandt andet fordi der er så mange muligheder, og så er det godt at få set lidt nærmere på noget af det, man har overvejet. Og måske endda også sige, okay, nu har jeg været herude. Det er faktisk ikke noget, jeg vil alligevel. Og så langsomt finde ud af, hvad man vil, og det giver erhvervspraktik.